For nogle uger siden, der fik jeg besøg af den kinesiske kulturattaché her i København. Han besøgte mig, fordi han gerne ville lave lidt valgkamp for den kinesiske kandidat til den internationale biblioteksorganisation IFLA. Der er ikke noget for gjort, at man prøver at lave valgkamp. Det prøver Danmarks Biblioteksforening også over for de danske kandidater. Men det her møde sagde mig alligevel, når den kinesiske ambassade de vælger at prioritere og overtale nogle af os andre til at støtte deres kandidat, så er IFLA en utrolig vigtig organisation. Der var det lille arbejde, der bare er, at det var en kinesisk kandidat, at den her organisation jo kæmper for demokrati og ytringsfrihed. Det er jo ikke noget af det, der står allerøverst på den kinesiske dagsorden, så vi har ikke støttet den kinesiske kandidat. Men nu når vi står for at skulle deltage i vores internationale årsmøde i IFLA, det er i Singapore i de kommende dage, så er det jo noget af det, som jeg har i baghovedet, det vigtige i, at vi får støttet demokrati og ytringsfrihed, også i de lande, hvor det ikke står øverst på dagsordenen. Der er langt til Singapore, og derfor er der ikke helt så mange danskere, der deltager i år, men fra Danmarks Biblioteksforening er vi nogle stykker, der vælger og prioriterer at tage derud. Og det er selvfølgelig, fordi det er så utroligt vigtigt, at vi har et internationalt samarbejde, når vi gerne vil sætte ytringsfrihed og demokrati på dagsordenen.